Jeg fik lavet et rigtig godt indspil på det her portræthul. Så jeg tror, jeg er heldig at ramme bakken lige før grinen, så den bliver stoppet. Fordi normalt vil sådan en køle være længere, men det skal man ikke beklage sig over. Under omstændighed skal jeg potte op ad bakken, men jeg er ikke god venner med de her grine, så bare den kommer tæt på hul, så er jeg en glad mand. Går en lille smule opad, og en smæld en lille smule til højre. Det gjorde ikke andet, bare løbe lige ud. Det er jo bedre end ingenting.